Det står skidt til i Danmark, ja, kassen er tom. Vores velfærd forsømmes, det må laves som. Er du ikke blandt de rige, så bliver du snydt. Det er tid til forandring, ja, til noget nyt. Så stem på Rasmus. Send ham til Christiansborg. Han vil slås for os herre og Kalundborg. Vi har brug for et samfund, hvor alle er med. Hvor der er tryghed og velfærd og retfærdighed. Hvor der kæmpes for egnen hver eneste dag. Vi har brug for en stemme, der taler vores sag. Så stem på Rasmus. Send ham til Christiansborg. Han vil slås for os herre og Kalundborg. Så stem på Rasmus. Send ham til Christiansborg. Han vil slås for os herre og Kalundborg. Nu er det tid til at vælge, hvad vej vi skal gå. Det ved Rasmus Hornlanghoff, at krydset skal stå. Så rejs jer, spred ordet og få det fortalt, at alting bliver bedre, når Rasmus er valgt. Så stem på Rasmus. Send ham til Christiansborg. Han vil slås for os herre og Kalundborg. Så stem på Rasmus. Send ham til Christiansborg. Han vil slås for os herre